kræfter og ressourcer på at få etableret det her nye parti, lige så vel som vi også er blevet skudt i skoene med mange forskellige ting fra omverdenen af. Så derfor så har vi ligesom levet fra dag til dag, siden vi startede her. Og nu, hvor valgdagen endelig er over, kan vi kun glæde os. Hvordan kan du, hvilke vurderinger har du? Hvad er din vurdering af, hvad I har opnået? Altså udover, at vi er et nyt parti, der selvfølgelig er mærkbart, så, og det, at vi ikke har en allerede indvalgt en politiker eller en repræsentant, og vi ikke har nogen lokale afdelinger, så har det jo betydet, at vi har måttet løfte det her uden at kunne trække på andre ressourcer andre steder fra. Har du nogle forventninger? Jamen selvfølgelig har jeg da det. Men jeg vil selvfølgelig respektere resultatet, men jeg er da spændt på at se, hvad vi har opnået. Hvad skal I løbet af aftenen her? Jamen, vi holder valgaften her på øverste etage i Hotel Hans Egede. Og vi vil gerne nu vil vi gerne sige, at folk er velkomne, og der kommer der også noget musik i løbet af aftenen. Pavia Geisler er vores musiker her. Måske kan vi få ham til at spille en lille sang. Bennamu isigifara Kakka okalutu sarisuva Kadati katuna Nammipia Bisi safeka Kaksuda Det var samt, du selv har på mange gange. Ja, så fik vi hørt lidt af den sang. Der var Geisler. Nu skal vi til en anden by på kysten. Hvor er det? Nå, vi skal blive her i Nuuk. Vi skal over hos Demokraternes valgcenter. Nuno Espositsen. Jamen, jeg kan sige, at vi er her i Godthåbhallen. Der sker meget mere, end der foregår hos Siumuts valgcenter. Der er mange flere mennesker, og der er også musikere her. Jeg står med formand for Demokraterne, Randi Evaldsen. Nu er vi jo færdige med valghandlingerne i dag. Hvordan har du det? Jamen, jeg er rigtig glad, og jeg er spændt. Det har været meget anstrengende. Vi har brugt mange kræfter, men vi har stadigvæk masser af kræfter til at arbejde videre med. Altså, analysen siger jo, at I får op mod 6 mandater i Inatsisartut. Regner I med det? Jamen, vi har store forventninger fra Demokraternes side, og vi har jo rigtig mange kandidater rundt op og ned ad kysten, så derfor så har vi altså positive forventninger og forhåbninger om, hvordan og hvorledes det vil gå os, men vi må jo afvente resultatet. Man har jo sagt, at der inden for Sommersor Kommune har været mindre valgdeltagelse. Hvad mener du om det? Jamen, det synes jeg selvfølgelig er lidt ærgerligt, at der har været en lavere valgdeltagelse her. Og selvfølgelig skal vi også som politikere også kigge indad og måske lære lidt af hvordan og hvorledes vi opfører os og hvilken adfærd vi har udvist. Og jeg synes sådan set, at det er politikernes opgave næste gang også at være endnu mere sobre og også lade være med at skælde ud på hinanden osv. Jeg synes sådan set, at det har stort set under et været godt, selvom der er en masse ting, som vi kunne være enige med hinanden om, og vi kunne samarbejde om.
så har vi jo altså sådan en tendens til også at skyde ting efter hinanden og pege efter hinanden. Men altså uanset hvad, så må vi jo sige, at inden for børneområdet, inden for det sociale område, der må vi sige, at der er vi sådan set meget samstemmende. Og det bør vi jo også udmønte i noget realistisk bagefter. Føler du, at jeres kandidater har fået den fornødne mulighed for at komme frem fra demokraterne? Jamen, vi har jo forsøgt at udnytte de forskellige muligheder, vi har haft. Vi har rejst rundt, også på valgmøder. Og derfor har det også været vigtigt for os indimellem også at få de ukendte kandidater frem. Men vi ved også, at der har været rigtig mange vælgermøder rundt omkring i byerne, og vi har også givet vores mange unge kandidater mulighed for at være med. Jeg synes, at de er vokset rigtig meget, og det er meget stolt over, at de har klaret sig så godt. Hvad vil I resten af aftenen? Men vi bliver her, og vi vil have en glad aften. Lige så vel som vi også følger lidt med, hvordan det går de andre valgsteder op og ned ad kysten hos vores meddemokrater. Og vi sender mikrofonen tilbage til studiet. Der lyder til at være en glad stemning hos demokraterne. Nu har HS-analysen, som Mitjak AG og KNR fik sat i værk, der spås demokraterne til 2 ekstra mandater i forhold til, hvad de har i dag. Men hvad kan grunden til det være? Altså, jeg synes her, at det måske er markant, at Niels Thomsen eventuelt i Ilulissat har haft så godt en valgkamp, lige så vel som man også kan fornemme, at der er en masse unge, som også har fulgt trop, og måske fulgt trop i forhold til Niels Thomsen. Og det kan måske også være førstegangsvælgerne, som demokraternes Niels Thomsen har haft rigtig godt fat i. Og det kan forventes, at det er dem, der gør udslaget. Vi ved jo, at der er flere af kandidaterne, også fra demokraterne, som studerer på universitetsniveau. Og det kan muligvis være nogle af de ting, der gør forskellen. Her kan vi foreløbig se et foreløbigt, ikke et resultat, men hvor langt vi er nået. Demokraterne står rigtig godt. Her kan vi se plus 2 mandater. Rosangor. Ja, det er Nive Olsen og Niels Thomsen. De begge to har begge to kandidater i samfundsvidenskab. Og de snakkede meget om, hvordan og hvorledes man kan tilrettelægge det grønlandske samfund for fremtiden også, og det kan være det, der har. Altså nu har vi jo også, nu synes vi jo nok, at Niels Thomsen, som måske har sit ansigt og sine billeder rundt omkring alle steder, også i Nuuk, i busserne og så videre, har de været rigtig gode til at reklamere for sig selv, demokraterne. Jamen uden tvivl har de været rigtig både smarte og nytænkende, også i forhold til, hvordan de har brugt Facebook og ladet deres vælgere følge med. Og blandt andet kan vi i forhold til Nive Olsen også, hvor hun sammen med Anna Wangenheim også har haft direkte tale med videoklip på Facebooken. Og for eksempel så har en af de unge kandidater fortalt, hvad hun laver, hvor hun arbejder, og hun har stået i sit sygeplejerske tøj, uniform, og også fortalt, hvorfor hun stiller op til Inatsisartut valget her. Altså Magda, altså i forhold til selvstændighedsspørgsmålet,
Der lyder det til, at demokraterne ønsker en mere langsomlig tilgang til at snakke selvstændighed. De vil gerne have, at tingene er mere i balance i samfundet, lige så vel som de har bedt om, at man ikke haster sig for hurtigt frem mod en selvstændighed. Og det, at de har sagt det på den måde, har måske er måske faldet i god jord hos de yngre vælgere, som ikke ønsker, at det skal gå så hurtigt. Jamen, hvad er det for nogle andre ting, som man ikke har snakket så meget om i forhold til selvstændighed? Vi skal huske på, at vi skal huske på, at i 2009, der stemte vi for selvstyreloven, og der havde vi sådan set mulighed for at hjemtage de allerfleste eller de områder, som staten stadigvæk varetager. Men altså i selvstyreloven, der står der, at vi for de allerfleste sagers vedkommende kan hjemtage de forskellige områder, som staten varetager, lige på nær statsborgerskabet. Og det betyder sådan set, at man inden for selvstyrelovens ramme sagtens kan nå meget tæt på det, der egentlig kan betyde selvstændighed. Men altså selvfølgelig kan man se, at de enkelte partier har haft forskellige tempi i forhold til, hvor hurtigt eller hvor langsomt man skal hjemtage forskellige statslige områder. Og selvfølgelig har der også været et enkelt parti, som har beskæftiget sig utrolig meget omkring selvstændighed, og det har selvfølgelig også haft sin effekt. Og i forhold til, hvad jeg kunne fornemme og forstå blandt de unge vælgere, så er der mange, der mener sådan set, at selvstændigheden har fyldt alt for meget i debatten sammenlignet med hverdagsvilkårene. Og lige så vel som vi også hørte, at Jesper Bertelsen savnede hverdagsvilkårene, at de ikke blev beskæftiget, at man ikke brugte for meget tid på det. Nu viser analysen jo sådan set et tilbageskridt for de to største partier, og det var noget, som Jes også var inde på, at man kan se en vis højredrejning. Er det noget, som vi kan se over hele linjen i forhold til samfundet i Grønland? Jamen, det kan der måske være noget om. Selvfølgelig ved vi ikke, hvordan og hvorledes det færdige resultat kommer til at se ud. Det er utrolig spændende. Vi kan allerede på nuværende tidspunkt ikke sige noget som helst om, hvordan og hvorledes det vil se ud. Men altså, hvis vi ser uden for Grønland, og hvordan de politiske strømninger egentlig er, så kan vi jo se, at der i de sidste rigtig mange år har været små bølger, hvor der var blå fremgang, så var der lidt rød fremgang. Det har ikke været tilfældet for Grønland, men det kan være, det er det, vi skal se nu og opleve. Magda, altså selvom man er i arbejde og har sin månedsløn, jamen så skal vi jo stadigvæk have råd til at betale for hverdagsvarerne og dagligvarerne og vores regninger, og det kan være svært. Og selvom man måske passer på sit arbejde og også betaler sine regninger, jamen så er der ikke meget råderum i forhold til, at de kan føle sig mere fri. Så på den måde, så må vi jo sige, at vælgerne måske også har oplevet, at der er meget lidt råderum og lidt at rute med. Altså kan man sige, at der er nogle vælgere, der er blevet træt af ligesom at vende hver en 5 øre. Nu kan man forvente, at vælgerne vælger anderledes i forhold til at ønske bedre forhold. Altså, det, der er nødvendigt at se på, det er, at den økonomiske ulighed er blevet for stor. Altså, man bliver nødt til at hæve lønningerne over hele linjen, sådan set. Altså, vi får jo hele tiden at vide, at vi skal arbejde mere, vi skal være mere arbejdsomme. Jamen, hvornår er det så, vi ligesom ikke har flere kræfter tilbage? Gubi?
Altså, når vi ser på befolkningens sammensætning og også økonomien, jamen så bliver vi jo nødt til at sætte vores lid til, at levevilkårene kun kan blive højnet, når vi får nogle flere arbejdspladser og nogle nye erhverv. Altså, vi kan jo stadigvæk se, at det faldende indbyggertal i Grønland stadigvæk står på. Og Grønlands Statistik har jo også fortalt og vist os, at der bliver færre og færre til at brødføde flere og flere ældre og ældre borgere her i Grønland. Det handler også om at se på, hvordan økonomien, altså udgifterne til kommunekassen, også landskassen, også for den sags skyld, ikke bliver færre. Vi bliver nødt til at forvente, at der bliver flere og flere udgifter, vi skal tage vare på. Og vi ved jo også, at der er inden for eksempel borgere, der har særlig behov for omsorg og psykologhjælp, og som lider under andre forskellige sociale forhold, som er rigtig mange mennesker, og også en større og større gruppe ældre mennesker. Det bliver jo spændende at se, hvordan og hvorledes man egentlig kan ændre på dette billede, vi har. Så hvordan får vi så en bedre styring og ledelse? Når der er så mange, der har brug for offentlig hjælp, og der er brug for offentlig omsorg, så er det utroligt svært at se, hvor pengene skulle komme fra, når vi begynder at fatte penge, som i forvejen har slunkne landskasser med mere. Vi ser jo og hører fra forskellige sider, at der er rigtig mange, der får brug for at yde noget ekstra. Og nu må vi jo se, hvordan det kommer til at forløbe sig. Er det realistisk at sige, at vi skal have flere penge fra borgernes lommer? Ja, man kan jo sige det sådan, at for de, der har allermest brug for hjælp, kan det gå meget hårdt ud over den. Og vi går videre til næste område. Det er fint med at køre, hvis man kan køre, så kan vi bare sætte det i gang. Tässä inslaget tekoisin naavarput uuden ilman kun tässä tekoisin naavarput at vi var en tur ned rundt omkring Qaqortoq, og på grund af storisen, så har det været utroligt svært med de trafikale forhold i Sydgrønland. Velkommen til Itilleqertoq. Vi er nu i Itilleqertoq. Vi skal til at gå videre til Igaliku. Det er en lang tur, vi har foretaget os.
Bare hop. Lige bag kæren dernede. Ullaaq qulingiluaqqalut narsarsuugutilianingaanni ammukaaliteriarta taakasuutraim ikarpuut itillimut taawa traktorit takkupput pilillu ааллита алортуи сораатериарлу игаликум икаарутериарлуит таа нукатёрн улсинни алисариуммини ааваатигут массаққавартум тас ингерлаарпугут Садуу меқануиппа массак ангаланерси Сивисоқ. Массаккут ангаллатаасангама илааллут қақортумукаратта. Сивисунаарпар. наторсуутинги симависиу таамату ангаланисса На, кисиан тас игадикутик иппарпут аттависсу игадикумииппугут уангаппунга таамааммат нуаннеқа илимаингисами тааматут висигисақарсул. qanummi ippa taamatut писуссаангиккалуарпу унамассак ангаланер тааmatut кисиан таамааттуссангориасарнаа qanutiнгуисиу Мисигисануан эққиссиаллалаарлуни нунақарфиммилаа. Саваатеқарфиммилаарлуни. таавами сунанаатторсуутингивисиук орнитатсин qaqortumi тас писсанганарпоқ қақортумиинниссарпут атуусуннаатторсуутигисиннааварпут иннуит писсанганарпу тааккуасуна наммин апеққутигиссалерат тас има апуунниарсаратингивугу аллаат аалисариуммутикаангуллинниу таатиссу Desperat, at vi faktisk er med i en hvalfangerbåd. Hvad er mest unikt ved denne tur? Det er vente. Det er ventetiden. Og være tilskuer til andre både bare hastigt sejler forbi os. Men altså, vi har oplevet det her som noget unikt. Kim, hvad har I regnet med det her? Absolut ikke. Sådan er naturen af herren i de her omgivelser. Man kan ikke sige, hvad naturen har af luner, men vi er på vej. Hvad var det, der skete, at vi nu er endt i en fiskefartøj? Det er isgosser. Stor isen og isgosser. Altså den tur, der er Narsarsuaq og Qaqortoq, den blev jo så spadet af de her isgosser og store is og traktorer og biler og små trålere. Jamen, de har alle sammen måtte løfte opgaven, så nu er vi ved at være ved destinationen. Så vi var jo også ved Sisimiut her i går. Det var nøjagtigt de samme forhold, der skete. Og vi skulle jo ikke på helikoptertur, så vi kunne næsten ikke nå frem. Så denne ene destination her var vi lige ved at misse den. Nej, det kommer ikke til at være på tale. KNR har viljen. Vi giver aldrig op i KNR. Vi har rigtig gode forbindelser, og vi har rigtig mange gode kræfter, der vil hjælpe os, så vi når altid frem. Hvad er det bedste ved den tur? Nu er vi lige ved at være ved Qaqortoq. Det er vejret, det er så dejligt og behageligt, og vi kan tage en lille solskinsbad. Må I nå rigtig godt frem. Tak. Så nu kan vi jo ikke sige, om der vil være store is og isgosser her i overmorgen, når vi skal hjemad. Ja, det ligner nok de her isgosser og store isen. Hvad kan du regne med? Jeg kan ikke sige det. Vejret og havstrømme. Det kan være, at vi får mulighed for at sejle forbi storisen hvis mod Narsarsuaq. Hvis ikke, så må vi jo se. Vi må se, hvad der sker i morgen tidlig. Apropos Simi. Men I nåede frem, ja. Vi nåede frem til Qaqortoq, ja. Det er rigtigt. Vi ankom, og fra Qaqortoq, så kom vi også sikkert frem til Narsarsuaq, og vi oplevede noget dejligt i Igaliku. Men vi har jo også været i Igaliku, og nu har vi jo også tal fra Igaliku.
Testakusinnaarput Ja. igalikumi Der inu kan vi se ataqatigit i Igaliku, så taakunneqarnerpaasimmasut er den, demokratisk der har tulliullutit fået siumut mest tilslutning Ingajupput fra atassut stemmerne, derefter sisamallun. demokraterne og Siumut og Kisitsisi Atassut som ukku nummer 4. takussassi Men de tal, I ser her, er der noget overraskende her. Sten. Sten. Пас имаат угаатаан ину атақатигит Ja, Sydgrønland, инисисималлуартартуу таан имаат så står Inuit Ataqatigiit jo stærkt. Det er bekendt, og også blandt forholderne. амат инисисиманерат исимаарпунга Og de tal, som de fremstår, der kan jeg sige, at i forhold til Siumut og Atassut, der er der nogle ændringer, men altså med demokraterne kan vi jo se, at de også har fået stor tilslutning i forhold til Siumut og Atassut. имик исигиниагассаа Det er noget, man skal bemærke. нутаат Og de helt nye har slet ikke fået nogen stemmer. Det er måske heller ikke så mærkeligt i Igaliku. Hvis vi kigger på valgkampagnen, hvad er grunden til, at I har fået den største valgtilslutning? Måske Aqalluaq og Mutsi. De afstammer jo fra forhold og områder. De har måske selvfølgelig også noget at skulle have sagt her i forhold til resultatet. Ja, og nu kan vi jo så se, hvem der har fået de fleste stemmer. Det er Stine Igede, som har fået de fleste stemmer. Og Niels Thomsen og Aqalluaq B. Igede har jo også, som I allerede har været inde på, og Sara Olsvig som den 4. største, der har fået stemmer. Og Vivian Mosfeldt og Kelly Bertelsen har også fået stemmer. Stina, er der nogle ting her, man skal bemærke? Ja, Stine er jo fra Igaliku. Det skal man også bide mærke i. Hun er meget vellidt og meget velkendt i Sydgrønland og i Grønland. Og det er måske derfor, hun også har fået flest stemmer. En af de fleste stemmer. Ja, og det var så de tal, der var fra Igaliku. Stine Igede har fået 4. Niels Thomsen har også fået 4 stemmer. Aqalluaq B. Igede har fået 3. Det er i forhold til, at radiolytterne også kan følge med, at jeg lige ramser op, hvem der har fået hvilket tal af stemmer. Antal af stemmer. Og nu ind til byen igen. Nu er Isbosetsen, hvor er du henne? Jeg kan sige, at jeg står ved Manhattan, og jeg kan fortælle, at der nu er ret mange, der er dukket op, og der også lige har været fremme ved skærmen, har der jo været stemmetilslutning til Siumut, blandt andet til en af deres kandidater, Michael. Hvordan går det? Det går godt, og det er spændende, hvordan tilslutningen bliver langs resten af kysten. Men i Toqotomit, så er der jo, så har Siumut jo vundet, og Jens Nabato har jo fået de fleste antal stemmer. Ja, er det spændende? Ja, selvfølgelig er det spændende. Det er også godt, og der er lidt spænding. Altså, der har jo været nogle spørgsmål omkring, hvad der måske, at der stadigvæk er tidligt at sige, hvad der kommer til at ske, og hvilken tendens der kommer til at være. De sidste tal viser jo, at der har været nogle skift i tilslutning til Siumut. I bekymrede. Vi er ved at være hårdføre, og de seneste par år, om det så er en Inatsisartut-valg, eller folketingsvalg, eller kommune, så det bliver der analyseret, at Siumut får tilbagegang, men de fleste gange, så vinder vi alligevel. Og lad os nu lige se, hvordan det kommer til at ske, hvordan det kommer til at udvikle sig i aften. Hvordan vil du så vurdere tilslutningen til Siumut, og hvordan følger I med? Jamen selvfølgelig følger vi med i, hvordan det kommer til at ske, og hvordan udviklingen kommer til at være langs kysten, altså, og resten af udviklingen af landet. Altså i forhold til trafikale forhold, der er vi altså nødt til at udvikle det, og de steder, hvor vi har været ude at rejse, der har vi nået frem til næsten flest mulige destinationer, og det er også gået godt med vores kandidater, så derfor er vi fortrøstningsfulde. Så vi er her, ja. Hvad kommer der til at ske? Ja, her i Nuuk, det er Siumut Nuuk Ungdom, der har arrangeret det. Vi ældre har ikke rigtig
blandet os i, hvordan aftenen skal udvikle sig, og hvordan det er blevet arrangeret, men der kommer levende musik, og vi følger selvfølgelig med i valget. Måske er generationsskiftet ved at komme. Ja, det er fuldstændig korrekt. Vi kommer til at forberede os, og det er jo mange år, hvor vi som er over 60, og andre i min generation, vi er ved at blive gamle, ja. Langt ud sagt, så det er ved at være tid til et generationsskifte. Det er ved at være modent. Ja, vi siger tak fra Manhattan. Og vi ses jo nok senere. Ja. Siumumingaanit massakut sulaqatigisitsisuunut så fra Siumut til Samarbejdspartiet. Maluk Pedersen, som er i Nuuks gamle bydel, kolonihavnen. De er nede ved Café Dorofik. Malu, er der mange ved Samarbejdspartiets sammenkomst? Jamen her vi er ved Café Dorofik, hvor Samarbejdspartiet er samlet. Vi er der er måske cirka 20 personer til stede, og jeg står sammen med Tille Martinussen fra Samarbejdspartiet. Har det været en intens valgkamp? Ja, det må man sige. Ranøyba rinaqusarsimanarsi asruunnarsima va ab assut angalaatigaluta amma parti pilersaaruta yam suliariniarsima vagut amma duamma massakku qasusoruussuugu qinersisoqarnialle qinersinissam suarutrartoqarmalli ulapiinnaaviniku arpaningerlaniku nuannaarpisi kisan nuannaartoruussuugut ab nuannamagisimaarinnippu kisan qasusoruussuugut qanuunnu ingerlassava tassa nerilluataarujussaagut aammalusoorunami malinnaaffigissavarput qinersineqanu ingerlasimanersorsoorunami pissangaqaagut minnerpaa mantaatinnaannissarsin neriutigivarsi tassoorunam neriutigisoruissuuarput soorunam assoruuppugut kisianni qilanarpugut aammalu pissangavagut aqagumi qanueqqarsarpisi tassa aqagu уллунавиллу эққарсассиуннарсивуу пиццааноорсумингерлассимасиннаанерлутиу кисиан такулаариартиу қанор такуссутисса такутиккумарпаарану ингерласаманерсуу қойнаруussua Tille Martinussen. Ja, vi har lige været nede hos Samarbejdspartiet. Det ser jo ganske hyggeligt ud. Og vi kan jo se, at en af kandidaterne også har været fremme, og vi kan jo også allerede se på de tal, der har været, at de gamle partier måske er lidt ved at gå lidt tilbage. Der er 2 tendenser, som vi allerede har snakket om, og som vi allerede har debatteret her i aften. Der er der rigtig mange kandidater, mange rigtig unge kandidater, ud af de 232 kandidater i alt fra alle partier. Men altså en af grundene til, at det kan være svært at tyde, hvordan tendenserne kommer til at være, det er jo fordi, at der har været så mange partihopperi. Det er sket rigtig ofte her de seneste par år. Og de her, som vi lige har set et indslag af, det er jo afhopper fra demokraterne, som har dannet et parti, og mange af de her har også været, at kandidaterne har også været Siumutter eller Adasut medlemmer, og så har der også været nogen fra Adasut, som har hoppet over til Siumut, og derfor kan man jo sige, at det ikke er kun et område, hvor der har været nogle skift, og det er ikke kun én generation, men det er en tendens, hvor der også, hvor man kan se, at man fra Siumut springer væk fra Siumut og danner andre partier, og måske hopper ud i nogle andre tendenser, der kommer til en afsmitning. Jamen altså, hvad så med antallet af kandidaterne? Hvilken tendens vil det vise sig i resultaterne? Jamen altså, de tendenser kunne måske også vise, at også i forhold til antallet, men også i forhold til selvstændighedsønsket, men også til, omkring fiskeriområdet, så er der jo rigtig mange, der tilslutter sig de her udmeldinger, der har været, men også i forhold til, om man bor i en by, eller man bor uden for byerne, især de store byer, og fra region til region er der jo nogle også forskellige interesser. Og det har der også været blandt kandidaterne. Der har været rigtig mange forskellige interesser, som man har fremhævet, og som har ment, at skulle prioriteres
i forhold til andre områder. Så de hverdags udfordringer, der har været, og de vilkår, man går efter, og de tendenser, vi kan se, det kan være meget forskelligt. Og i forhold til fiskernes viden og biologernes viden og brugen af begge de her vidensområder. For eksempel Partien eller udmelder jo noget andet, og det er jo også det gængse tilgang, så det kan også have en tendens til at vise, hvordan billedet kommer til at være. Vi kan jo se, at der har været nogle tilbagegang i nogle partier. Er det noget bestemt måske, der viser, hvorfor der kan være tilbagegang hos nogle partier? Jamen, det kan være svært at sige på stående fod lige nu, hvad det egentlig er, der har gjort, at hvilke partier har haft tilbagegang, men det har måske noget at gøre med udefrakommende arbejdskraft og de emner, og det kan være, fordi det har været lidt koldt udenfor, folk måske ikke rigtig orker at tage op og afgive deres stemme, så det måske stemmeprocenten i det totale billede måske havde været lidt lavere. Men hvis vi vender tilbage til valget, så er der jo for eksempel i Sisimiut, så har det jo været Herman Bertelsen, som jo i mange, mange år har været med og været borgmester og arbejdet meget livligt for sin region, og nu fremstår han som en nationalpolitiker. Har I tænkt over det, hvordan det kommer til at have en afsmitning? Jamen altså, hvis man skal vælge, så er det utrolig vigtigt, at man også er kendt. At man har været fremtrædende, og rigtig, rigtig mange har jo haft kendskab til at omtale det, har jo været borgmester i mange år, men altså vi har også set, at selv de, der har været naalakkersuisut-medlemmer, de indimellem ikke bliver genvalgt. Så selvfølgelig er det jo vigtigt, at man er et kendt ansigt, men det kommer jo også fuldstændig an på, hvordan din valgkampagne, hvordan du har kørt valgkampagnen, hvordan du har fremtrådt, og hvordan din opførsel er, hvad din væremåde. Men altså, jeg regner der med, at der kommer til at være et resultat, der ikke er overraskende. Men hvis vi nu siger fra Sydgrønland til Drotormit og til Nordgrønland, så kan vi jo se, at Siumut-kandidaterne jo har flest stemmer. Hvordan er det, man lige skal vurdere det? Det har noget at gøre med, at jeg tror det var Martha, der var inde på det, og hvor man kan have nogle en indflydelse på befolkningen og borgerne. Altså der er 2 metoder, man kan benytte. Også hvis man kender til de 2 ting, så kan man jo sige, at man er ekspert. Men det kan være meget svært at sige, hvilke præferencer der er hos borgerne. Men altså, de, der har arbejdet i kommunen, i deres by eller i en vis region, de bliver jo også, der er jo også tendens til, at der har større stemmetilslutning til disse personer. Men de yderdistrikter og i Drotormit er virkelig et yderdistrikt. Det er i hvert fald meget væk fra resten af kysten og meget svært at nå frem dertil. Og derfor kan man også sige, at det kan have en stor indflydelse, hvis man er kendt i de områder i forvejen. Hvad siger du, Rosanguarus? Jamen selvfølgelig, hvis du er mere fremtrædende, og hvis du er mere velkendt ansigt, så kommer du også til at stå stærkere. Men der er også nogen, der er nødt til at stå og skubbe dig frem. Så det er ikke kun et kendt ansigt, men det er også de andre medkandidater, som man har en forpligtelse til også at skubbe dem frem i lyset, hvor du også står måske. For eksempel så har vi har jo også været god til også at stå frem med nogle nye, ukendte ansigter. De har også i Inuit Ataqatigiit haft nogle velkendte ansigter, men de har også skiftende haft nogle ukendte ansigter fremme. Så det bliver spændende at se. Ja, det bliver spændende. Lad os lige vende tilbage til Sisimiut. Ole P.L. Petersen. Ole, hvordan må det står til? Ja, vi står ved Tasseralik. Optællingen er i fuld
gang. Da jeg her tidligere på aftenen, så sagde jeg, at i løbet af aftenen, så havde der i samme tidsrum i 2014 været flere, det vil sige, der har været færre i år, der har været henne og stemme ved samme tidsrum, men nu herefter, vi har talt indtil videre, og har talt det op indtil videre i hvert fald, så har de foreløbige tal vist, at der er flere, der har været inde og stemme, men valgleder Johan Nanguaq Jessen, i dag var I lidt bekymret for, om der vil være færre, der havde afgivet deres stemme i forhold til 2014 indimellem. Så stod I også lidt der og prøvede at finde frem til, hvad grunden kunne være til, hvis det var det, der var tendensen, men efter nu her efter 20, så har I nogle tal, og du har fortalt mig, at der, i forhold til 2014 så er der faktisk flere, der har været inde og afgivet deres stemme. Ja, vi kan jo se, i forhold til procent, så har der været 71,47%, der har afgivet deres stemme i forhold til 68,36% i 2014. Så heldigvis de aller sidste timer på falderebet, så kunne vi jo se, at der var en tendens i forhold til samme tidsrum, hvor det så ud til at være faldende, men her til allersidst på falderebet, så har der været flere, der har afgivet deres stemme, så det er 134 flere i forhold til 2014, der har været inde og afgivet deres stemme. 3.983 har vist været inde, har mulighed for at afgive deres stemme, så I er først nu i gang med at tælle op. Hvad regner I med, I når frem til i forhold til antal? Der er rigtig mange erfarne, der har været med til stemmeoptælling, og de siger måske estimeret cirka kl. 23, så har vi, og hvis optællingen går efter bogen, så kan vi måske omkring kl. 23 have de endelige tal og optællinger. Så som du sagde det, så har jeg jo været lidt bekymret for i forhold til 2014, om der måske kunne være en tendens til, at der var færre, der var inde og afgive deres stemme. Hvad var måske grunden til, at det måske kunne være, at der nu viser sig, at der faktisk er flere, der har afgivet deres stemme i forhold til 2018, og vejret ser ud til at være lidt trist måske, med lidt sne og lidt næsten regn udenfor. Ja, selvfølgelig, der er også glatte veje, og det er ikke sådan et vejr, der byder velkommen til at gå udenfor. Men jeg ved, at i Sisimo, der er vi meget aktive, og vi har opfordret til, at man kommer ind og afgiver deres stemme. Måske også derfor, at der har været flere, der har i sidste ende tænkt, om jeg må hellere gå ind og afgive min stemme. Men altså, det er svært at spå, og det er svært at vide. Men lige i starten, der havde vi helt op til 200 stemmers forskel i forhold til 2014. Men altså, nu har vi... Hvordan har tilstrømningen så været? Jamen, der har hele tiden været folk, der har været inde og afgive stemme. En lindstrøm, men frokostpausen og lige efter 16 har der været flest, der har afgivet deres stemme. Men altså, resten af tiden har der hele tiden været en lindstrøm af folk, der har været inde og afgive deres stemme. Og i forhold til eftermiddagen og hen mod aftenen har der været flere og flere, der har været her. Tusind tak, Johan Nanguaq Jessen, og vi går videre til og tilbage til Nuuk. For 47 år siden kom en politiker på banen, Lars Emil Johansen, Siumut. Det er nok en af de første gange, du ikke står på stemmesedlen. Hvordan har du det? Altså, før i tiden, der har jeg altid været til stede ved åbningen af valgstederne. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er blevet pensioneret eller hvad, men jeg synes ikke, at det var så vigtigt at være med fra åbningstiden her til morgen. Så jeg kom først ved 11-tiden, da jeg tog det stille og roligt. Så jeg følte ikke, at jeg skulle være med fra starten af. Men
Jeg har brugt dagen på en god måde, fordi det også er en vigtig dag, når vi har valg. Men altså uanset hvad, så er det altid spændende med samfundsudvikling og også hvordan befolkningen har det. Og jeg synes også, at vi har haft en lidt anderledes valgkamp denne her gang. Altså før i tiden, der har jeg selvfølgelig altid koncentreret mig om mit eget parti, men altså som jeg har det nu, så har jeg måske haft et bedre overblik over de enkelte kandidater og de enkelte partier. Og uden at tænke på, hvor de enkelte partier står fra, så har jeg lagt meget mærke til, hvordan de enkelte kandidater klarer sig, uanset partifarve. Så derfor er det spændende. Og jeg skal ikke løfte sløret for, hvem jeg tænker specielt på her, som har gjort det godt. Selvfølgelig har du nok fulgt med, selvom du ikke er kandidat, men hvis du skal komme med en hurtig vurdering, hvordan er valgkampen gået? Jeg synes, det har været en meget sober valgkamp. Og kandidaterne ved en masse om de ting, de er gået til valgkamp på. For eksempel, at man også kunne komme dokumenterede fakta, og ikke bare sige, at tendenserne er sådan, at arbejdsløsheden er faldende, eller... Og derfor så må jeg sige, at man har været meget mere konkret i debatterne med hensyn til faktuelle oplysninger også. Altså på den måde, så synes jeg, at Grønland er blevet mere voksen. Og ligesom, når jeg ser tilbage til for 47 år siden, jamen der havde vi jo sådan set ikke nogen traditioner for, hvordan og hvorledes det politiske system og bevægelser skulle være i Grønland. Dengang, der var det jo Danmark, der havde det store ord, skulle have sagt. Men i dag, der må jeg sige, at der har været en masse forskellige bevægelser. Vi ser mere modne politikere, og det tyder jo på, at man er ved at få være eget herre i eget hus. Hvis du skal nævne noget af det vigtige, du har været med til det politiske virke, jamen der må jeg sige, det er sådan set lidt over det hele. Altså, nu har jeg jo sådan set ikke været politiker i samtlige 47 år. Jeg har jo været uden for politik i en 5-årig periode. Men jeg blev valgt for første gang for 47 år siden. Og jeg mener godt at kunne sige, at der er sket en masse vigtige ting. Det vigtigste var jo sådan set det vigtigste skridt, vi tog, da vi fik hjemmestyret. Og der kom flere og flere partier. Og jeg mener også, at EF-valget i sin tid var skelsættende, selvom vi ikke var direkte medlem. Så har vi nogle forskellige udfordringer. For eksempel, at man flytter fra de mindre steder til de større steder. Og for eksempel har vi også i rigtig mange år kæmpet med fødestedskriteriet og lønforskelle blandt hjemmehørende og tilkaldte. Forskellen er blevet udlignet mere nu, men altså, det er nogle af de ting, som jeg kan se har været anderledes denne her gang. Denne her gang har man snakket meget selvstændighed og meget uafhængighed. Og noget tyder på, at det bliver mere og mere realistisk i forhold til, hvornår og hvordan vi får et uafhængigt Grønland. Så det har været spændende. Man kan nok sige, at målet omkring selvstændighed for Grønland har været meget klart. Har du bemærket, hvilke partier, der har peget på, hvilke områder, som skal hjemtages fra staten? Altså, på et tidspunkt synes jeg, at det lignede sådan set en konkurrence omkring hundeslæde vedløb, hvem der er hurtigst og hvem der kommer hurtigst i mål. Men lad mig sige, det handler jo om, hvordan og hvorledes vi ser på, hvilke samarbejdspartnere vi skal have, på hvilken måde vi skal samarbejde med andre lande. Det handler om, hvordan vi får konsolideret vores økonomi, og også i forhold til den position, vi får for fremtiden i forhold til at være direkte medlemmer i Nordisk Råd og mange andre fora.
Men altså, det handler jo om, at vi selv bliver nødt til at bygge de trin på trappen, vi skal op af. Lars Emil, du har været politiker, og en kendt politiker i over 40 år. Du er jo ikke kandidat. Hvad er det så, du synes, der er mest spændende i aften? Nej, men altså, jeg har selvfølgelig haft været spændt på, hvordan jeg selv ville have det i dag, fordi det er første gang, jeg oplever ikke at være med. Men jeg har taget det stille og roligt. Og når man så har været i politik i så mange år, som jeg har, så kan man godt tillade sig at kigge tilbage. Og jeg synes egentlig godt, at jeg kan være tilfreds med de ting, som jeg har været med til at opnå. Og jeg synes også, at Grønlands status i dag er tilfredsstillende. Så derfor så tager jeg det stille og roligt. Jeg føler nærmest, at jeg bliver underholdt. Altså, jeg er ikke så anspændt, som jeg plejer at være. Men det kan da godt være, at det ændrer sig lidt i løbet af aftenen. Fordi det også handler om, hvor spændende det bliver, hvilke partier, der måske kan tegne et billede af, hvem de kommende naalakkersuisut-koalitioner skal være, osv. Men Lars Emil, hvad skal du så lave nu? Jeg skal have fri. For det første, altså jeg er jo rigtig glad for at spille musik, og det vil jeg gerne have mere tid til at dyrke musik, men jeg vil selvfølgelig også lave noget andet arbejde. Men altså min tankegang er jo den, at uanset at man bliver nødt til at bruge nogle kræfter. For eksempel bliver man nødt til at udfordre sin hjerne, for hvis ikke man gør det, hvis ikke man giver sin hjerne nogle arbejdsopgaver, jamen så syner man jo mere og mere hen, og det vil jeg ikke. Og hvis man har brug for, at jeg kan for min politiske rådgivning, jamen så er jeg da også klart positiv over for det. Fordi jeg har jo et stort indblik i tingene, men jeg har en meget stor interesse inden for eksempel fiskerierhvervet og økonomien, der hænger omkring fiskerierhvervet. Men mange tak for, at du kunne komme og være gæst her. Men tak for, at du inviterede mig. Vi venter stadigvæk lidt på nogle midler eller forløbige tal, og nu skal vi lige hvile hjernerne, så derfor så skal vi høre noget musik. Og jeg vil ikke sige iho til Johannes Bertelsen, men jeg vil gerne høre, hvad det er, du vil spille nu. Jeg vil synge en sang, som handler om, hvilke veje man kan gå. Altså uanset hvordan man på overfladen ser ud, så kan man godt i sit indre liv have nogle svagheder. Men værsgo, her er sangen. Pakatut portusutut, navianaktutut. Akutit ilaqartut, sianigit. Ingersavor inuner, allangoraarsuni. Imarsuartusorlu. Safatsigaluni Ujorsu immitsorlu Tarsottu arlutik Immaqa amma illit Malugererpatik Inubuut tamattaa
생이페가수다 기쿠가루아구다 따맥기위수다 잉역세 숨미우수 일하지어수지 세곡두신 나삼마다 일리시마사반 대지 까무나 잉역세 지수지 안옥사가루아빠 소구지나유 시우무가루임미 우닝이비수지 세니무띠비안나 아부쿠막부지 세니무띠비안나 아부쿠막부지 Nu skal vi se nogle tal, og det er tallene for Kulusuk. Vi kan offentliggøre her nu. Og her Siumut har fået 43 stemmer, de allerfleste. Så er det Bakhtien Nalaraq med 29 stemmer, Inuit Ataqatigiit 11 stemmer, og på fjerdepladsen er Atassut med 5. Hvad fortæller tallene her, vi ser på? Sten? Det man kan bemærke her, det er jo sådan set, at Bakhtien Nalaraq har opnået næsten 31%, og Inuit Ataqatigiit kun har fået 11,7%. Altså, der har man måske flyttet politisk overbevisning. Atassut, det kan vi selvfølgelig ikke undre os over, ser sådan ud. Eller Atassut og demokraterne ligger omkring 5%. Så sådan ser det ud. Og her er, hvordan stemmefordelingen er på de enkelte kandidater. Lars Poulsen, Siumut 32, Hans Enoksen, Bakhtien Nalaraq 25 stemmer. Knud Mathiasen, Inuit Ataqatigiit 5 stemmer. Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit 3 stemmer. Malahøj Guggo, Siumut 3 stemmer. Laura Danaik, Siumut 2. Og som vi kan se, så er det jo Lars, der har fået allerflest stemmer. Hvad er mon grunden til, at han har fået så mange stemmer i Kulusuk? Lars Poulsen. Jamen, han er jo fra Østgrønland, Lars Poulsen. Så han er uden tvivl blevet stemt på fra sine venner. Og når vi ser på Bakhtien Nalaraq, så er der jo visse forventninger om, at Bakhtien Nalaraq har høstet mange bygdestemmer. Kubik. Altså dem, der har lidt, så at sige, lidt tilbagefald, det er Inuit Ataqatigiit og Atassut. Og man kan næsten sige, at Inuit Ataqatigiit og Atassuts tilbagefald er gået til Bakhtien Nalaraq. Men altså i forhold til stemmerne i Tasiilaq, så har de i de nuværende Inatsisartut 4 medlemmer, der er kommet fra Tasiilaq med hver sit parti. Og når de er kendte mennesker, som er allerede folkevalgte, jamen så høster de jo flere stemmer alene det at være et kendt ansigt. Og det er jo altså en tendens, vi ser, selvom det er en mindre by, vi tager udgangspunkt i her. Nu er vi nået til Itillaq.
Her er man også færdig optalt alle stemmerne. Baqartiin Naleraq har fået flest stemmer, 28 stemmer. Siumut med 9. Inuit Ataqatigiit 6 stemmer.